Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. God rigtig dejlig mandag morgen. Jeg håber, du har haft en god weekend. Jeg har haft en okay torsdag, og jeg skal til at have en okay fredag. Sat på. Jeg ved godt, at jeg snakkede lidt om, at den der tur der, den drillede i går. Men den drillede jo ikke så slemt igen. Den drillede jo ikke voldsomt meget. Fordi at, den gjorde sådan set, at jeg kom langt ned i min brændstofforbrug, hvilket jeg var sådan, synes var lidt optursagtigt. Det kan jeg godt lide. 7,8 alligevel. Det synes jeg lever ret flot. At jeg så havde medvind og alt sådan noget, det er ikke det, det drejede sig om. Det var bare, at man fik set tallene dernede i bunden. Ja, det var det, jeg synes, der var det vigtige. Jeg skal ud og hente mit første skolebarn. Jeg tror, jeg har alle skolebørn i dag. Jeg har ikke hørt nogen, der har meldt afbud, eller nogen, der ikke skal med, eller noget som helst. Jeg har kigget på telefonen og har sådan, slået lyden til, skulle jeg sige. Slået ikke forstyrret fra. Det er, som det skal være. Så er det jo fredag. Jeg ved ikke, hvad jeg skal i weekend. Jeg har tænkt lidt på, om jeg skulle slå hovederne sammen med Christian. Bare for hyggens skyld. Bare fordi jeg synes, det kunne være rart at ligesom spendere tiden sammen med nogen. Og lave et eller andet. Jeg har ingen idé om, hvad det skulle være, hvorfor og hvordan det ledes. Men det er i hvert fald en tanke, der har været der. Derudover så er der byfest her totalt lokalt. Det kan jeg nok også et eller andet, tror jeg. Jeg har bare ikke deltaget i det de andre år, jeg har boet her. Der er sådan set mere været bystander. Jeg har ikke engang været over at kigge på. Jeg har ikke engang opsøgt det. Jeg har ikke engang fundet ud af, hvad det egentlig rummer. Men jeg ved, mine naboer, altså de tager hele ugen fri i den her uge, fordi at der sker så meget forskelligt. Jeg er ikke sikker, men jeg tror, der er nogle forskellige aktiviteter, såsom bingo og bango og sådan. Noget med noget fugleskydning og sådan noget, det er vist nok meget tidligt lørdag morgen. Hvor de så for hver gang de skyder en fugl, så får de lige en bitte gevæsen der, og så sætter den ellers bare, står bøssen bare vender forkert. Altså, jeg ved det ikke, jeg har ikke dyrket det, jeg har aldrig nogensinde rigtig gjort i det, jeg har bare hørt om det. Og der er noget med en fuglekonge og et eller andet. Men bortset fra det, så er det i den her weekend. Det står for stablen, at det går amok. Vi ses senere. Den har været nede på 9,4, nu er den op på 9,8. Men jeg har begyndt at tillægge mig nogle dumme vaner, som jeg ikke havde i starten, da jeg fik bussen. Det er allerede begyndt på, så det vil sige, at der mister jeg en masse lave procenter. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Og nu er jeg på vej ud efter mine pensionister. Nu ved jeg ikke, hvor mange af os, der går i skole, hvor mange af os, der ikke går i skole, de ser jeg har, som følger med her. Men jeg har sådan en tanke, ikke også? Dengang jeg gik i skole, der havde jeg faktisk to historier, som jeg fik sådan en rimelig god kredit for af min lærer. Læreren valgte sågar at læse dem op på klassen. Jeg synes ikke, det var pinligt. Jeg synes, det var mega fedt. Jeg synes, det var en anerkendelse. Jeg synes, det var et skulderklap. Det var et klask i måsen, bagpartiet, et eller andet. Altså, det var ros fra læreren fra min side. Sådan så jeg det. Læreren læste ikke op for at håne mig eller for noget som helst. Og det synes jeg bare var mega fedt. Hvorfor? Fordi jeg skilte mig ud. Fordi jeg skrev noget andet end de andre 25 elever, det sagde jeg jo dog, det. Det må jeg sige. Der er rigtig mange af jer, der har store ambitioner. Der er rigtig mange af jer, der virkelig gerne vil noget her i livet, og respekt for det. Men der er en eneste tekst i klassen, der skiller sig ud fra alle jer andre. Og den vil jeg gerne love at læse op her på klassen, siger hun så. Jeg sad der, nøj, det er spændende det her. Hvem har der skrevet en sådan god historie, at hun gider læse den op her på klassen? Og jeg var ikke klar over det mig selv. Seriøst, jeg var ikke klar over det selv. Før hun sagde, ja, det er en historie, der kommer fra Brian. Jeg gik sådan lidt i chok samtidig med, at jeg sådan, hold op her, er jeg den eneste, der har skrevet en historie, der skiller sig ud fra de andre? Vi fik parametrene at skrive ud fra, eller vi fik informationerne at skrive ud fra, eller hvad man nu siger, ikke også? Hvor ser du dig selv om 10 år? Eller var det 15 år, det kan jeg ikke huske. Men det var i hvert fald noget af den stil. Og der var rigtig mange af dem, der havde skrevet, de var selvstændige, de var businessfolk, de var rige, de var blevet populære, de var blevet alle de her fantastiske drømme, som vi alle sammen går og har. Det kunne jeg egentlig også godt se, det var der da også noget, det var der da også noget i, men som hun selv sagde, altså det var der bare, hvor mange var vi i klassen dengang, var vi 25-24 stykker eller sådan noget andet. Det var der bare 23 andre mennesker, der også havde skrevet, ikke? Og så kom jeg mutters alene og skældte mig totalt ud, og det gjorde jeg simpelthen ved en historie. Vi skulle skrive et brev til klassen om,
hvor vi var, hvis vi var os selv 10 år frem i tiden, ikke? Så skulle vi så skrive en besked tilbage til os selv. Og der skrev jeg så, jeg tror faktisk, der var en blanding af noget møde, eller sådan noget festivitas, 25 års jubilæum, eller sådan et eller andet i den stil. Og der skrev jeg så, at jeg kunne ikke deltage, fordi at jeg sad i himlen og skrev det her brev til dem. Grunden for det, at jeg ikke var iblandt dem længere, var simpelthen fordi, at jeg var blevet skudt ned på jobbet som politimand af en dreng, som havde stjålet en håndfuld snoller. Jeg kan ikke huske, hvad det præcis var, han havde stjålet, men han havde stjålet et eller andet, og jeg satte jagten ind efter ham ind igennem baggården, gyderen og noget. Og lige som jeg allermindst er opmærksom, der skyder han en kugle af, som så rammer mig, og jeg tror nok, uden at smøre ekstra på, tror nok, at jeg skriver, at han skyder 3 kugler af, en i benet og en, der jeg ligger ned, så skyder jeg mig 2 gange for at være sikker på, at jeg ikke bliver ved med at følge efter ham. Og derfor er jeg ikke blandt jer længere, og derfor så skriver jeg det her brev. Altså det er sådan den korte version, ikke? Fordi der var klokkeslæt, og der var alt muligt, og sådan nogle forskellige ting og sager. Men det var sådan den grove udgave af den historie. Og det er sjovt nok, fordi den kan jeg eddermame huske. Jeg kan huske den, fordi at den blev rost af min lærer, fordi at den blev anerkendt af min lærer. Jeg har ikke fået ret meget ros i mit liv, men når jeg endelig gør, så husker jeg det. Og der var en anden historie også. Vores lærer står og forklarer om de her... Skal se, om jeg kan gøre det kort. Du har en flod, og i floden, der bor en krokodil. På hver sin side af floden, der bor der en dreng ved navn Bla, og en pige ved navn Bla. Der er kun én båd. Og så skulle du få noget ud af den her, historie her. Og der skrev jeg så, fra synsvinklen af krokodillen. For alle de andre, de skrev, hvordan og hvorledes de her to her, de blev smadret gode venner og bygget både og lavet en bro til sidst, så de kunne gå frem og tilbage og fik familie og alt sådan noget. Jeg kan ikke huske præcis, hvad det var, de andre, de skrev. Jeg kan bare huske, at jeg skrev fra krokodillens synsvinkel, og så endte jeg med Hvad var det, det var? Jo, og så var solen der jo. Så jeg var lige op en gang imellem med vandet for at lige orientere mig, hvad sker der her. Og så jeg ham der, drengen, han lavede et eller andet der, og pigen, hun lavede et eller andet der. De kastede noget frem og tilbage og sådan noget. Nå, den store kugle, den stod sådan cirka midt på himlen hen over floden. Så jeg dykkede ned igen og åd noget af den der zebra der, jeg havde forvredet, fordruknet, som så småt var begyndt at gå i forrådnelse nede på bunden af floden, så det var rigtig, rigtig dejlig velsmagende. Jeg synes, det var fedt, at min lærer tog den op også og læste den op også på klassen. Men hun sluttede af med at så sige, altså, sagde hun vist så på den anden. Nej, det sagde hun ikke på den anden. Hun sagde det på den med krokodillen, fordi der gik det lidt stærkt lige pludselig. Jeg havde skrevet en rigtig masse lækre informationer og en masse detaljer og sådan noget. Og lige pludselig så kunne hun bare godt se, at nu skulle den her historie bare være færdig. Så fik den lige 6 linjer mere, og så døde krokodillen, eller sådan et eller andet i den stil. Og det, krokodillen var jo så meget. Men det er bare sjovt et eller andet sted, at jeg skriver så meget anderledes, end hvad alle de andre gjorde i klassen. Og det morer mig sgu lidt et eller andet sted, at jeg ser mulighederne, som de andre overhovedet ikke ser, eller fornemmer er der. Og det er sjovt nok, de to historier, dem husker jeg. Jeg har altid gerne vil ikke være forfatter, men jeg har altid gerne vil skrive en bog. Jeg har altid gerne vil skrive en bog, der startede lidt ligesom det der, det var en mørk og stormfuld aften. Og så tror jeg nok, at jeg har været i gang med at skrive noget om, at jeg gik hen ad Park Allé, som er et sted i Aarhus, hvor aviserne tumlede hen ad gaden sammen med vinden, og regnen stod ind fra west, og et eller andet i den stil. Og så var jeg på vej op på mit kontor, fordi jeg var privatdetektiv. Så jeg skulle ud og opklare nogle mysterier, og så kom jeg bare aldrig videre med den historie. Men jeg synes, det kunne være sjovt. Et eller andet sted. Fordi hvis der er noget, jeg synes, der er fedt, så er det dem der er mega gode til at lave fortællinger, som drejer sig om de her, du ved godt, en detektiv, et røgfuldt kontor, hatten ned foran, så du ser ikke hele hans ansigt. Han har den her lange jakke på, og hans bogstaver står på en dør, der er lavet af træ med en glasrude i, som måske ikke er gennemsigtig. Og så ligger den her cigaret her, og danner det der røg, som er mere til at scenesætte skidtet, ikke? Og ind fra vinduet af, der kommer der neonlys fra skiltet over ved naboen, som flikker lidt, fordi at det ikke er blevet repareret for nylig, eller det er ikke blevet opdateret, eller det er ved at gå ud eller springe, eller what my, oh my god. Igennem lyset med patienter, som danner de sidste lysende sider, skygger, tingester af hans ansigt. Ikke, ikke hæse, men en fed stemme, som har fortæller oplevelsen. Altså, jeg tror oven i købet, jeg har set noget af, dengang da jeg så Batman,
tegnefilm igennem Snor Snup Søndagsklub. Altså, jeg stod op for at se Snor Snup Søndagsklub udelukkende for Batmans skyld. Om jeg så havde været på druk dagen i forvejen, så skulle jeg edder med ham til Batman. Og der var nemlig en af dagene, hvor de havde taget, detektivens synsvinkel, mener jeg, og lavet den lidt ligesom det der. Nå. Du lader så få de klippekort op. Så har vi en fotovogn i Støvringen, 40 km zone, og vi har en fotovogn i Vebbestrup, 60 km zone. Men jeg er på vej over efter... Hold nu kæft, men du er selvfølgelig lige vågen. Hvad så? Hvor mange beskeder har jeg så fået? Nå, bare én. Fedt. Oh my god, hvor lang blev den her video så? Vi ses bare senere. 9,4. Jeg er dernede igen. Jeg har lige været på 9,3. Yes. Jeg er kommet ned på 9,2, og nu er jeg oppe på 9,3 igen. God damn it. Jeg kan ikke rigtig trykke noget igennem her, så jeg har lige været inde på vognmandsportalen, også selvom vi ikke må. Fordi den knap deroppe, den bliver ikke grøn, selvom vi har grønt signal hernede. Og det er noget pølse, fordi det grønne signal betyder, at vi gerne skulle kunne trykke på den der. Men når den ikke bliver grøn, så kan vi ikke trykke på den. Det er lidt træls. Men vognmandsportalen sagde, at der ikke var noget efterfølgende, så jeg skulle bare hjem, og så skulle jeg gøre mig klar til at holde pause. Så det vil jeg gøre. Jeg har taget sammen min pensionist op, og har sat dem af heroppe, og så skal jeg, hente dem igen lidt over 12. Det er faktisk halv et. Så jeg er på vej hjem af. Jeg må redigere. Klask Kirsten lidt i ansigtet, og så siger jeg, hvad fanden er du for en god hund? Skal du ikke lige hænge sig ud på et søm ude i... Hvad fanden er du for en god hund? Skal du ikke lige hænge sig ud på et søm ude i garage? Ude i garage, tror jeg vel. Jeg kan sige, at jeg var mega stolt over de der, og det var derfor, jeg gav jer dem. Det var noget, jeg havde godt tænkt over. For helvede, Brian, hold nu op med det gaben, man lige nar. Det var noget, jeg havde tænkt over et stykke tid, faktisk. Hvordan jeg skulle fortælle den, og hvordan jeg skulle give jer den der historie der, omkring mine to stile. Men det er også de eneste to stile, jeg har været stolt af. For det er de eneste to stile, der sådan blev læst op på klassen. Det var lidt fedt. Det var datidens... form for viral. Var det faktisk. Det var inden internettet var sådan helt noget, var en ting. Så når du sad der i 6. klasse, eller i 5. klasse, eller i 3. klasse, og fik læst din historie højt på klassen, så var det fordi din historie den kunne noget, og havde imponeret en lærer, havde imponeret en person. På den måde fik du så en form for viral. Så vidt den nu kunne gå ud til de 25 elever, ikke? Så er spørgsmålet så, om lærerne så, eller om børnene så går hjem og så snakker med deres forældre om, eller om de bare havde været fuldstændig ligeglade med, hvor elendig min historie den var. Det er så en af de ting, man ikke ved noget om. Men jeg var eddermame stolt. Det er lidt ligesom, når en af mine egne, dengang den der, jeg røg kontrol med hos NT, den steg jo til en 1500 eller sådan lidt eller andet i den stil. Og bare det var jo helt vildt og ekstremt for mig. Altså det var helt crazy. Skal I se dengang, der Guldborg-videoen, dengang der lagde den op. De første 24 timer, der skete ikke voldsomt meget dagen efter. Er du sindssyg, mand. Jeg havde aldrig nogensinde set nogen af mine videoer stige til 700 på en dag. Det var fuldstændig vanvittigt. Jeg havde aldrig oplevet noget lignende. Jeg var sådan helt, wow, hvad sker der for det video der? Man? Bliver jeg populær? Bliver jeg kendt? Bliver jeg, wow, hvad? Og tanken om at blive kendt, var jeg ikke klar til. Jeg var ikke klar til at skulle være Danmarks kendt, eller hvad man nu kalder det. På ingen måde på det tidspunkt. Altså, jeg må sige, det var jo fedt et eller andet sted at få den erkendelse. Men igen, når man ikke rigtig har brudt koden, ligesom ham der, ham den store YouTuber over i USA. Han har de steder folk til at regne koden ud. Han har folk under sig. Han har jo en million forretning, og det er fint nok, han har det. Det er mega godt gået af ham. Han har sat sig ned som 14-årig og sagt, jeg vil regne den her ud. Han har haft en mission, han har haft det, og det lykkedes ham. Hold nu. Ned det lykkedes ham. Der er vi andre så godt nok lige lidt anderledes i forhold til den. Jeg har heller ikke planer om at skal regne noget ud. Jeg har ikke planer om at skal blive kendt. Jeg vil bare gøre det her, så længe jeg synes, det er hyggeligt. Hvis jeg ikke finder det hyggeligt, så gider jeg ikke gøre det længere. Og længere er den bare, ikke? Længere er den sgu bare akka, dog. Men jo, min pifte video er en af de videoer, jeg selv har lavet, som er gået ud til rigtig, rigtig mange mennesker, og jeg er mega stolt af, at den kan noget. Jeg er mega stolt af, at den faktisk har lært nogen noget. Jeg ved ikke, hvad det er, der gør, at den video er så fantastisk for folk. Altså, jeg har en, der synes, det er en af de bedste videoer, jeg har lavet, fordi jeg er så meget mig selv lige der. Det synes jeg jo, jeg er i hver video. Jeg synes jo så meget, jeg er mig selv, uanset hvornår fanden du, uanset hvad video du ser mig i, og hvordan du ser. Jeg tror, der er en gul bil der.
Var det... Er det gul Fiat? Gul Fiat med kalesje. Nå, okay, griner. Jeg har ikke nogen idé om, hvad det er, der gør, at den video, den skiller sig så meget ud og bliver fundet af så mange mennesker. Jeg har ikke knækket koden på den til at finde ud af at sige, nå, hvis jeg gør sådan og sådan og sådan, så kommer jeg ud til mange flere. Jeg hygger mig med det, jeg laver, og det er det. Og man skal også lære at huske at holde hovedet koldt. Men jeg var lidt fascineret over, at jeg har ligget stille, altså min kanal er at ligge stille i så lang tid, som jeg har gjort. Og så lige pludselig bevæge sig med en 250. Det var fascinerende. Det var imponerende. Det var sådan en helt hjernebane. Der kunne jeg slet ikke lige være i mig selv, fordi det var sindssygt. 200 mennesker på hvad? Var det knap 100 dage? Altså det var sindssygt for mig. Jeg tror faktisk, det var kortere tid end det, men jeg kan ikke huske, hvor lidt eller hvordan eller hvor meget. Jeg synes bare, det var fascinerende. Jeg vil køre hjem. Jeg vil redigere, og så har jeg lige lavet en video mere på... Den sidste, den var 13 minutter. Hvor lang er den her så? Den er knap 10 minutter. Det var da sagen. Du har lige fået en lussing. Du har flere. Så skal jeg skære dig for dig med en lortflu. Og den blev aggressiv. 5 bokster i ansigtet, Brian. Ja, det kan da godt, man. Meget, meget tæt på. Jeg har været hjemme og fundet noget at spise, jeg har været hjemme og holdt pause, jeg har været hjemme og redigere, og efter jeg sad og redigerede, så kom jeg frem til, at jeg ville egentlig se, om jeg ikke kunne finde den der forbistrede krokodillehistorie eller min politimandshistorie. Jeg aner ikke, hvad jeg har gjort ved dem, og jeg er lidt bange for, at jeg har smidt dem ud, og det forstår jeg ikke, fordi som regel så gemmer jeg ting, som jeg er glad for, og ting, som jeg får ros for, eller noget i den stil. Så det forstår jeg overhovedet ikke, at jeg ikke kan finde dem. Men jeg har måske en idé om, at Brian her, han har lagt dem et sted, hvor han tænker, mega smart, her kan jeg huske, de er. Her kommer de ikke til skade, her passer jeg godt på dem. Så nu ved jeg, hvor jeg kan finde dem til næste gang. Jeg har ikke fundet det sted endnu. Hvis det er det, jeg har gjort. Hvis det er det, jeg har gjort, så er der en sandsynlighed for, så har jeg 2 utjekkede områder endnu. Og så har jeg måske stadigvæk et sted, hvor den kan blive væk, som jeg ikke rigtig er klar over. Men jeg er på vej over efter mine pensionister, og dem vil jeg tage over hende, og så ses vi senere. Det er jo trods alt en fredag. Fredagen går netop i gang nu her, lidt over 12. Ja, det vil sige, at vi skal have skal have en lille fyr på hjul, når vi har taget pensionisterne her. Jeg ved ikke, dengang da jeg kiggede på vognmandsportalen, der kunne jeg ikke se, at der lå noget imellem mine pensionister og ham. Så det går jeg ud fra, der ikke er. Men det får vi at se, når vi holder derude i Ternrup og trykker ny tur. Indtil da, så har jeg fokus på at komme over til min pensionist og få dem hjem stille og roligt. Vi ses senere. Jeg har hentet min pensionist, og jeg har samlet min pensionist op, og jeg har kørt min pensionist og sat min pensionist, og så er vi nede på 9,2. Jeg venter helt ned på 9,1. Og jeg har så trykket ny tur og har fået den bitte fyr ud. Så ham kører jeg over hende. Han er selvfølgelig ikke klar før klokken helt, men jeg kører i hvert fald derover og så parkerer derover i stedet for at ligge og tulle rundt og lave ingenting. Der er lige noget, ikke? Så hvor jeg tænker, det er lige godt pokker, sikkert. Og hvad er det? Jo, nu skal du bare høre. Man synes, man har sådan en rimelig god ordenssans. Man synes, man har sådan en rimelig god stedsans. Nå, der var jeg ikke sikker på, hvad den ville, den bil der. Nå, for sådan. Okay. Pointen er bare, ikke også? At du tror, du har, du synes, du føler, du har en god ordenssans. Også selvom det er rodet, så har du stadig en idé om, hvor tingene er. Det er det, jeg selv er kommet frem til ved at sidde og tænke mine ting igennem omkring de der forbistrede tekster der. Fordi jeg har en idé om, jeg synes, jeg føler, jeg tror, jeg ved, hvor jeg måske godt kunne have dem, men det er ikke sikkert, jeg har dem der. Jeg husker bare sådan et lille, lolligt skolehæfte med et 5A, og jeg har aldrig gået i A. Ikke så hurtigt, jeg visker. Vi blev slået sammen med nogen på et tidspunkt. Det er faktisk sjovt nok, fordi jeg har gået i en klasse, hvor jeg hed X. Var det X, eller var det Y? Jeg ved det ikke. Vi havde i hvert fald en af de her fantastiske navne, eller bogstaver. X eller Y, og jeg kan ikke huske, hvad for en af dem det var. Det har vi haft. Men det var i skolen oppe i Viby. I Huiby, der gik jeg på Rosenvangsskolen. Og nede på Mondbøbskolen i Skanderborg, der er jeg også gået. Og der var det jo, at vi hed... jeg tror nok også, at vi hed et underligt bogstav der. Der kommer lige nogle mennesker her på vejen. Og der hed vi også et eller andet underligt bogstav. Og det er egentlig godt nok, at man har heddet et bogstav, fordi at vi var 2 klasser, der på et tidspunkt blev slået sammen, delt ud i 3 eller sådan et eller andet, eller 4 klasser, der blev fordelt i 2 eller sådan et eller andet. Hvor vi så fik de her X'er og Y'er fra, eller sådan et eller andet. Fordi vi havde nogle B'er klasser og nogle A'er klasser, der blev rystet sammen i en ny A-klasse. Og så for at der ikke var nogen, der skulle føle sig snydt, så kaldte man dem noget helt andet tilfældigt noget. Og det lykkedes dem så også at få det til at fungere, så det er jo godt nok. Men det irriterer mig bare, at jeg ikke kan huske, hvor jeg har det
den hæfter hen. Og jeg er sikker på, at min krokodillehistorie også er deri. Og jeg er sikker på, at min politihistorie også er deri. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig at finde dem. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg skal bruge en weekend på. Også selvom det lyder døde kedeligt og smadret sindssygt. Og det burde man bare ikke bruge sin energi på. Og bla bla bla. Men ja, det er faktisk sådan, jeg har det. Det er det, jeg har lyst til at bruge min weekend på. Men jeg vil smutte ud og køre ham bitte, og så ses vi efter den, og så er der højst sandsynligt stress på. Men så er det trods alt kun de sidste skolebørn, der skal hente sig hjem, og så har jeg weekend. Og så er der byfest, og der er larm hele weekenden måske. Nederen, det ved jeg ikke. Altså, jeg synes jo, larm er et eller andet sted også hyggeligt nok. Hvis de bare bliver ved med at spille det samme, altså hvis de spiller nummeret færdigt, i stedet for at du har sådan 3 sekunder af det nummer, så der kommer en anden en op og skifter. Sådan er det heldigvis ikke ved byfester. Der står der ligesom band for showet eller for tingene, ikke? Og så er det godt. Nå, vi snakkes ved. Vi ses senere. Buja, buja, bujaka, bujaka, bujaka. Nå, men så får jeg ødelagt min tal nu. Jeg har lige nede på 9,1, og det har jeg arbejdet på, siden jeg kørte over fra Skibsted af med ham, den bitte der. Det kommer nok til at ødelægge nu, fordi ja, der kom 9,2, sådan. Men nu skal vi også over til Skørping Skole og hente elever derovre, så det er jo bare med at komme afsted. Det kan kun gå for langsomt. Vi havde den bitte fyr med på jul, og han var dejlig glad, og han lyttede både til musik, og han havde det godt, og det var godt humør og højt humør, og det var bare lige som det skulle være. Der var ingen frikadeller på isen eller noget som helst overhovedet. Så det var bare monster fed. Så det kan man ikke klage over, dog. Det er jo dejligt, når han er glad, i stedet for at han sidder sur og tvær og trist. Og man kan ikke rigtig finde ud af, hvad han vil, og hvorfor han ikke vil. Og så spørger man, skal musikken være højere? Nej. Skal musikken være lavere? Nej. Skal musikken slukkes? Nej. Skal musikken bare være? Nej. Ja, så er det jo svært ligesom at finde ud af, hvad skal musikken så? Jeg er på vej over til Skørping Skole for at hente de elever, jeg har til at file rundt. Fis rundt derovre, så det gør jeg. Vi ses senere, når børnene lige samler op og læser af, og jeg skal have weekend, og jeg er ikke klar over, hvad jeg skal bruge den på. Tydeligvis bliver det ikke slået græs, og det har det faktisk ikke været siden den weekend, hvor jeg sagde, at jeg skulle have slået græs. Der blev det ikke slået græs. Og var det en af de sidste weekender med godt vejr? Nej, det var det faktisk ikke. Det var det faktisk ikke. Og det er noget puls. For jeg trænger, den trænger, græsplænen den trænger seriøst i begge sider nu. Og jeg burde måske tage det hegn derude og fjerne. Hvad er det for en hegn, Blaine? Det er det hegn, som jeg ligesom har spærret Kirsten ind med det sidste lange stykke tid, så hun kan ikke rigtig komme ud og lave ballage andre steder, end hvor jeg lige kan holde øje med hende. Men i det mindste, så ved jeg så også, når hun skider, så hvor hun skider, og det kan jeg godt lide ligesom at holde styr på også. Det er dejligt. Det er skønne sager. Det er ikke guf nam nam, men det er i hvert fald rart. Det er rart at vide, hvor hun går og skider, så man ikke overser noget, eller glemmer noget, eller et eller andet. Lotte Gearkast, man! Se senere. Der er festligheder hjemme i min by. Også kaldt byfest. Jeg har samlet børnene op, og jeg har sat børnene af. Og jeg er så godt som på vej hjem. Jeg går lige stå her, fordi at jeg ikke rigtig ved, hvordan jeg skal implementere, eller hvordan jeg skal få den her med ind i, eller hvordan jeg skal noget som helst med den her. Nå, Brian, hvad er det for en? Jamen, det er ikke en sponsor, og det er ikke en reklame, og det er ikke... Det er en, der gav mig en flaske vand, og sagde, den må du gerne tage med i videoen, hvis du har lyst. Og så sidder jeg så der og tænker, hvem har du fået den af, Brian? Jeg har fået den af Timmy Boy. Taxa Tim. Taxa Mike. Taxa Tim. Okay. Nej, okay. Og hvorfor har jeg fået den af Taxa Tim? Jamen, det har jeg, fordi at det er hans firma. Hans firma. Så det er deres telefonnummer. Hvis du står i Aalborg og mangler en taxa, så er det her, så er det her rigtig godt, ikke? Men de har også lavet det her om... Det har de også lavet, hvilket jeg synes er ret blært et eller andet sted, bortset fra, at jeg har ikke gået ind på det og tjekket op på, hvad det er eller noget. Men jeg synes, det er lidt fedt et eller andet sted. Og det er sgu cool nok. Det går nok. Det går nok. Og så står der vand og CO. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Vand og company. Okay. Men jeg fik den her taxa-team, fordi at han synes, at jeg skulle da ikke tørste. Okay. Ah, der var de næsten. Den er der næsten. De er næsten gode. Jeg skal drikke sådan der. Sådan der skal jeg drikke. Jeg ved ikke, om jeg skal sige sponsor eller reklame. Hashtag reklame. Men så har jeg sagt det i hvert fald. Det smager af vand. Det ligner vand. Det smager af vand, og det ligner vand. Så det er godt nok, så. Men mindre har forsøgt at sælge mig narko. Men det tænker jeg ikke, du.
Det tænker jeg ikke lige, det var det, der var. Det var det, der var udgangspunktet. Eller ønsket, eller noget som helst. Fordi Timmy Boy, han er faktisk en god dreng. Han er faktisk en rigtig... Jeg kan helt vildt godt lide ham. Han er fandme flink. Og han er utrolig køn af sin alder. Altså, hold nu kæft, en flot dreng, mand. Kan I huske dengang, jeg spiste en flødebolle? Nej, okay. Det var ham, der havde fødselsdag den dag. Hvis I så et billede af ham, ville I aldrig kunne tro eller gætte hans alder. Alder. Altså, jeg sværger alder. Han ligner Edersbro, det er med ikke en på 56, og det gør han bare akka. Som i, nej. Altså, han er en flot dreng, det er han godt nok. Altid velsøjneret, og altid pænt sat hår, og hans personlighed er utrolig behagelig at være i nærheden af. Der er i hvert fald en taxavogn der, man godt kan komme ud og køre med, hvis det var, man havde lyst til at køre med taxa Aalborg, og så spørge efter taxateam. Ej, det må I ikke hænge mig op på. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre at spore ham. Og det kan også være, at han ikke er på arbejde den dag, hvor du gerne vil køre, ikke også? Det kunne jo godt være, at han skulle have noget fri en gang imellem. Men uanset hvad, så har jeg fået den vand af taxateam, og taxateam har sponsoreret den der vand til mig. Så jeg drikker den sådan set, og fortæller bare om den. Det er ikke, fordi det er en reklame, men det var en mulighed for dig, hvis du en dag står i Aalborg, og har brug for en taxa. Så var taxanummeret der, og ellers så var der app, dem, som man kunne noget, ikke? Så har jeg sagt det. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan jeg vil bruge weekenden. Fordi jeg kunne egentlig godt tænke mig at stikke hovederne sammen med Christian. Jeg kunne også godt tænke mig at prøve at lave noget, i håbet om det bliver godt vejr, så simpelthen lave noget optagelse, sådan så folk kan få en idé om, hvad det egentlig er for noget, det her byfestværk her, halløj, blæ. Og så simpelthen lave noget, jeg vil ikke kalde det stock footage, fordi det er jo en vare og et firma. Men altså simpelthen gå ud og optage noget forskelligt. Jeg vil heller ikke sige b-roll, for det er ikke sikkert, det er det, det bliver. Det kan også være, det bliver ingenting. Det kan også være, det er det, der bliver videoen en skønne dag, der bare hedder kom til denne by og fejre sammen med os andre. Altså, jeg ved ikke, om budskabet omkring byfest er noget, man forsøger at få ud til alle i området, eller om det er noget, man gerne vil have ud til flere. Det ved jeg sgu ikke, uanset hvad. Jeg vil hjem og have pizza. Jeg vil hjem og have en pizza med chili, revet ost og cheddar og alt det bonbon der. Og så vil jeg hjem og redigere. Så vil jeg hjem og holde weekend. Og så tror jeg, jeg vil lave narstreger. God bil. Næste weekend, så er der sommerfest. Og der regner jeg med, at jeg optager, ligesom jeg plejer. Det regner jeg med. Det skulle være mig meget forbavset, hvis jeg ikke gjorde. Der er nogen, der ikke ønsker at deltage og være med osv., og så er der nogen, der faktisk er fuldstændig ligeglade. Og jeg synes bare, det gælder om at få en positiv oplevelse af, at firmaet godt kan et eller andet, der godt kan holde sammen og sådan noget. Og det er også lidt for at vise dem, der ikke deltager i det, at der er altså noget sammenhold i firmaet. Også selvom folk ikke tror det, og folk kører og arbejder alene og har fokus på deres eget. Altså, jeg har nogle kollegaer. Nogle er meget snaksalige, mens andre er præcis det modsatte. Og meget enspændende og har nærmest, altså... Men jeg synes stadigvæk, folk skulle komme til det her og deltage i det her. Byfesten. Det ved jeg ikke, om det er lovligt, eller om du ikke må komme langvejs fra. Jeg synes faktisk, et eller andet sted, Kevin Pedersen havde fat i en rigtig, rigtig god en på et tidspunkt, hvor han sagde, at han ville tage til samtlige byfester, han kunne nå, og så vil han lave vlogs omkring det, eller video omkring det, eller sådan et eller andet. Tage ud og mærke stemningen, og få en føling. Men jeg vil i hvert fald sige tak for nu. Tak fordi du kiggede ind, og så vil jeg ønske dig en rigtig dejlig mandag, så vi er til hjem og holde weekend. Kan du have det rigtig, rigtig godt, til vi ses igen her på Kanalaren. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Hold den flyvende. Moin så længe.